Hej og velkommen til Oscar Biludlejning i Roskilde. Vi har her lavet en lille instruksvideo til dig for at gøre din biludlejning bedst mulig. Når du kommer ind på vores plads, så holder din Oscar-bil helt nede i den modsatte ende dernede. Hernede i den anden ende ved vores indskrivning, der hænger der sådan et rødt brandskab, og inde i det er der en nøgleboks. Inde i brandskabet er nøgleboksen. Følg instruksen på lågen. Når du får udleveret din lejebil, får du samtidig med udleveret en seddel om praktiske oplysninger vedrørende din bil. Første afsnit handler om noget med strøm vedrørende liftbilerne. På alle Alucasa liftbiler sidder der på højre side en udførlig vejledning i, hvordan bilen og liften anvendes, således at du opnår det bedste resultat. Næste afsnit handler om brændstof. Vi har en simpel regel, der hedder, at tanken er ikke fyldt nu, og den skal heller ikke være fyldt, når man afleverer den. Den eneste regel er, at den må ikke lyse i reservelampen, når man afleverer bilen retur. Lyser den i reservelampen, når man afleverer den til retur, koster det 300 kroner. Næste afsnit handler om genbrugsstationer og diverse bøder. Hvis du kører på genbrugsstationen, skal du huske at sige til personalet på genbrugsstationen, at der er tale om en udlejningsbil. Ellers bliver du pålagt det her gulpladegebyr. Ligeledes får du en hastighedsbøde eller en p-bøde, og du ikke selv tager dig af den, kommer den jo til os, og så videre sender vi den til dig, men vi tillægger et gebyr på 100 kroner. Næste afsnit handler om aflevering. Du har bilen til kl. 7.30 næste dag, og det vil sige, at du kan aflevere bilen om aftenen ude på vores port. Rengøring af bilen. Sørg for, at bilen er almindeligt rengjort, så at den er nogenlunde i samme stand, som da du modtager den. Næste afsnit hedder skader. Vi har gjort det, at vi har taget 4 billeder af bilen her til morgen, og vi anbefaler også, at du tager 4 billeder, fordi skulle der så være en tvist om bulen var der eller var der ikke, kan vi altid sammenligne vores billeder. Og det sidste afsnit handler om nedbrud, og der står telefonnummer til vejhjælp og så videre, hvordan du skal gebærde dig der. Du har din lejebil til kl. 7.30 på afleveringsdagen. Hvis du kommer uden for vores åbningstid, kommer du til vores port her, som vil være lukket. Så beder vi dig om at køre så tæt på porten som muligt og holde bilerne i 2 rækker, og efterfølgende smide nøglen ind i nøglekassen her til højre for porten.